Det er ligesom valsen. Ja. Og så mærker det her. Ja, valsestol. Og hvor kommer ind? Ind. Og så kan de få valse kornet til deres dyr. Hvad skal vi så gøre det her? Det er nok på tvarten. Måske på deres egen mal. Ja, de sælger det. Det er jo sådan en måde, som alle de landmænd, de kom med ja, som det kun hestevogn og korn. Ja. Så betaler de for at få det mal. Men det er ikke sådan nogle møller og sådan nogle sælger, der kunne lave det. Ja, det er ligesom den i Maja tasker. Det er sådan en, der renser korn, der korn hernede, så ryster den. Og så er alt snavs, det bliver her, og når snavs falder herud, og kornet falder ned. Det er en rem, der kører der, som er for fint. Bygningen på Mølleverden er særlig gammel, er særlig speciel. Nuværende bygning. Med korn. Og så den er 80 soldater. Spændende gang skulle de grus. Velkommen til den her mølle ting. Her kan I se den her spænd og den berømte flue. Ja, den er meget flot. Nej, sæt dig. Så. Gå, ofte. Jeg går den. Gør gerne ikke lige at kigge ud. Gerne ikke lige at kigge ud. Nej, der er mere glæde, så kødligt. Og der er kopper. Jo, oh. Nej, ikke, nej. Har vi det? Ja, min farmor har den. Hvordan gør vi? Nej, din morfar har den. Din morfar. Nej, min farmor. Din morfar. Wow. Ja. Ikke være bange. Ah!